Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Viskor. Her har vi fat i en super flot støvle, lavet til de allermindste. Den er lavet på duftfarvet skind, og så har den lige lidt golfstikninger her foran på snuden. Den er ikke så høj, så den er rigtig god som lidt en starter vinterstøvle. God fast halekappe, støtter godt op omkring anklen, og så er der to regulerbare velcro-remme. Så den er ret nem at åbne op og komme i. Og indeni kan vi se, at den er foret hele vejen ned igennem med rigtig uld. Det er også aftagelige uldindlægssåler indeni. Støvlen her har rågummisåler ned under bunden, bløde og fleksible, og så er der tekstmembran i, så den kan klare sne og kulde. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.